Når vi snakker om temaet fra ekspert til faglig leder og den transformation, der foregår, så handler det meget om, at det er en ret stor identitetsproces at skifte fra den her fagfaglige ekspertrolle til at gå ind i ledelsesrollen. En del teorier snakker om, at man starter med at blive hybridleder. Det vil sige, at man har ligesom to ben, hvor det ene ben stadig er det faglige ben, og det andet er ledelsesbenet. Det er helt sikkert, at det vi kan se, det er, at når man er offentlig leder, så har man kortere tid til at implementere de reformer, der kommer. Så der er kommet nogle nye betingelser i forhold til offentlige ledere. Det vi også kan se, det er, at man har en særlig legitimitet som offentlig leder til netop at skabe en transparens i forhold til det ledelsesarbejde, man laver, hvor man netop skal koble de demokratiske folkevalgte beslutninger til de, hvad skal man sige, meget fagprofessionelle miljøer, der tit også har en forståelse af, at vi ved bedst. Så man skal ligesom arbejde på at blive det her bindeled mellem de faglige miljøer og de demokratiske politiske reformer, der bliver besluttet, og prøve at se, hvordan kan vi håndtere det her spændingsfelt mellem ekspertviden og demokratisk viden. Så det nytter ikke noget, hvis man vil lede nogen, som man ikke rigtig kender. Man bliver nødt til at sætte sig ind i, hvad er det for en fælles værdi, de fagprofessionelle har, men også, hvad er det typisk for nogle behov, man har for en høj grad af autonomi. Man kan godt lide at lede sig selv, når man er fagprofessionel. Hvordan skal man så lede de her fagprofessionelle? Det kræver, at man kan lede både fra distancen, men man også kan bruge noget tid til at skabe en fælles identitet med de her fagprofessionelle. Og hvis man leder forskellige fagprofessionelle, at man faktisk kan skifte lidt mellem de forskellige fagprofessionelle sprog, der tales i organisationen. Det første råd, det er, at man skal arbejde med sin ledelsesidentitet. Man skal prøve at opsøge andre ledere for at få nogle nye ledelsesnetværk. Det kan man for eksempel gøre på en ledelsesuddannelse, hvor man vil møde andre ledere, der har samme udfordringer, som man selv har. Den anden ting er også at vide, at det her er ikke noget, man bliver ikke leder overnight, men det er en lederidentitet, der nok skal udvikle sig løbende over tid.